Elevators kørende. Ja, vi ser lige, når jeg er ude for. Okay, vi er ude. Og det er mørkt om morgenen, fordi det er den 5. december i dag. Ja, det var den 5. december. Den 5. 5. Og jeg elsker december. Juletræ. Jeg ses, når vi er gået lidt langt. Og vi ses, når vi er længere. Ja, vi ses. Noget sådan her langt, og ja. Nu skal vi svømmehallen i dag. Jeg ved ikke, hvad tid, men altså, ja, det skal jeg. Jeg skal den der vej, men ikke nu. Jeg skal lige gå. Så vi ses lige, når vi er derovre. Nu er vi her, og jeg er lige taget en skridt på. Så ja. Vi ses, når vi er gået over vejen. Op på broen, så vi ses, når vi er oppe ved broen. Vi er oppe på broen, så vi ses, når vi er inde tæt på min skole. Klokken er 7:59, og jeg skal være der klokken 8. Klokken er stadig 7:59. Nej, nu er klokken 8. Og ja, vi ses, når vi er inde i min skole.